Hej sammen og velkommen til min kanal. Inden jeg begynder, så vil jeg lige sige, at den her video er lavet i samarbejde med Ansøg of Denmark, som er et firma, der laver nogle sindssygt lækre håndlavede knive. De har 4 forskellige assortimenter, hvor man kan vælge mellem 3 forskellige træsorter. Det er en kniv, jeg nyder at arbejde med, og jeg glæder mig også til at prøve den til hjemmelavet pizza i dag. Den her video er derfor en reklame for den her kniv. Men jeg synes bare, at vi skal komme i gang, så vi kan bruge den her kniv. I dag skal jeg vise jer, hvordan I laver en rigtig lækre pizza med Vesterhavsost, bacon og champignon. Det er samtidig den nemmeste pizzadej. Det er pizzadej på min naan-opskrift. Det vil sige, at det er en pizzadej med bagepulver og natron. Det er altså helt uden gær, så vi skal derfor ikke vente på, at dejen hæver. Det kan bruges med det samme. Det vigtige er bare, at I ældrer dejen godt, så den her gluten, bagepulver og natron bliver aktiveret i pizzadejen. Jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Da pizzadejen kan bruges med det samme, så starter med at forberede mit fyld. Her der har jeg noget bacon i skiver, og det snitter jeg så bare ud i nogle lidt mindre stykker. Og det er altså vigtigt, når man tænker på bacon og pizza, og sin ovn er rigtig god varm, så er pizzaen altså færdig på få minutter, og så er det vigtigt at tænke på, at ens fyld skal kunne nå at blive tilberedt. Jeg har fået renset nogle champignoner, og jeg har så valgt at købe de største champignoner, jeg kan finde i butikken. Så det bare er få skiver, man kommer pizzaen i stedet for en masse små. Det er bare snit skiver. Så er det selvfølgelig vigtigt at få skåret dem af, men at samtidig få skåret så lidt af, at man ikke ender med at tage osten også. Du kan vælge at skære osten ud i skiver og lægge på pizzaen. Jeg kan bare godt lige her og rive den, så jeg kan fordele min ost lidt ud over det hele. Sådan der. Jeg har taget mit kamera lidt tættere på nu, så jeg kan se, hvad der sker nede i min skål. Jeg laver dobbelt portion i dag, fordi jeg skal bruge halvdelen af pizzadejen til en anden opskrift. Så den opskrift, jeg skriver nede i bunden eller nede i beskrivelsesboksen, det er bare på én portion, som giver ca. 8-10 enpersoners pizzaer. I gryden her, der har jeg helt almindelig hvedemel, så tilføjer jeg salt, bagepulver og natron. Det giver jeg bare lige et rødt rør. Og så har jeg her et mix af vand og græsk yoghurt. Det er bare kommet det hele i. Så skal skålen her bare op og røre på min rørmaskine. Når det hele er mixet godt sammen, så skal det herefter æltes på maskinen her i cirka 5-7 minutter, indtil dejen den rigtig er blevet aktiveret, altså gluten, bagepulver og natron. Så skal jeg nok vise jer, hvordan dejen den ser ud. Min ovn er på fuld knald hernede. Den er på 230 varm luft med en pizzasten indeni. Du skal bare skrue så højt op, som din ovn den nu kan holde til. For jo varmere ovn, jo bedre pizzaer. Jeg har her min ene portion dej. Jeg delte jo min dej op, så her der er der en portion. Og der er til cirka en 8-10 pizzaer, alt efter størrelse. Jeg kan godt lide at ælte det en lille smule i hånden, inden jeg deler det op. Og jeg har samtidig også gjort klar på bordet med lidt mel, så når min dej de ruller ud, så kan jeg ligesom ligge der uden at klistre fast. Det her det er en lidt klister dej at arbejde med, så man kan lige tilføje
lidt ekstra mel, når man ælter det sidste her. Og det er altså som sagt bare en lidt ælpning, så kan man herefter lige sætte dejen til side, og så bare lige lave sådan en lille klump her. Mere skal der altså ikke være. I hvert fald ikke i forhold til min pizzaspad. Min pizzaspad er ikke ret stor, så der kan kun være sådan en personers pizza på. Har du en kæmpe pizzaspad derhjemme, så kan du nok godt lave din pizza lidt større end det her. Og så er det vigtigt, når det rulles ud, at det rulles godt tyndt ud. For jo tyndere pizza, jo hurtigere bliver den også færdig inde i ovnen. Og jeg kan altså godt lide en god tynd pizzabund, medmindre man er i gang med at lave deep pan. Deep pan pizza er altså også lækker. Men hvis det bare er helt almindelig pizza, så nyder jeg altså en god, tynd bund. Og normalt så vil man jo måske droppe og rulle en gærdej ud, fordi det ødelægger alle de lækre luftbobler, man lige har lavet. Men her, fordi vi arbejder med bagepulver og natron, så er det altså inde i ovnen, de her lækre luftbobler, de kommer. Så det skader ikke så meget at bruge sådan en rullepind her. Og det bliver altså bare rosinepizzaer, de bliver ikke perfekt rundet noget som helst. Men det er også det gode ved, at det er hjemmelavet. Sådan her. Så gør jeg faktisk bare det. Lige løsner den forsigtigt, hvis det klister lidt. Og ligger herovre. Og så vil jeg have rullet min sidste dej ud, og så vender jeg tilbage, når jeg er klar til at filme min pizzaer. Så har jeg min pizzaspad her. Og så er det altså en god idé lige at få lidt mel på, så der ender med at hænge fast. Husk på, at din dej bliver tungere, når der kommer fyldt på. Så hvis du ikke har nok mel under din dej, så kan den godt hænge fast på din spatel, og så bliver den svær at få af inde i ovnen. Og du kan også sagtens samle din pizza på bordet, bare du har nok mel under, og så tage spatelen ind under, når du skal ind i pizzaovnen. Eller bare ind i ovnen. Pizzastenen. Og så tjekker man lige dejen. Hvis den kører frem og tilbage, så er den good to go med nok mel under. Så er det bare på med Vesterhavsost. Og så på med champignon. Sådan der. Og så på med bacon. Jeg kan bedst lide at komme bacon på allerøverst, så jeg er sikker på, at det får bedst mulig varme. Og så dækker jeg altså også lige champignonerne lidt, så de får noget af det her fedt fra bacon ind i ovnen. Og du bestemmer også selv, hvor meget fyld du vil have på. Du skal bare huske på, at jo tungere pizzaen bliver, jo længere tid er den om at blive færdig inde i ovnen. Jeg har også klippet et helt frisk timian, og så tager man altså bare lige bladene af. Jeg kommer på, at det giver en super god smag. Men timian det er ret kraftigt, så jeg anbefaler, at man kommer det på, inden det skal i ovnen. I stedet for, at man venter til at venter med at komme det på til efter det har været i ovnen, for så er den altså ret parfumeret at spise. Hvor så lige bliver tilberedt i ovnen, så giver det bare en sindssygt god smag, uden at være for kraftig. Sådan der. Og så fordi jeg har sommer på, som jo ikke har så meget smag, så giver jeg altså lige lidt salt. Men man skal selvfølgelig huske på, at bacon også har noget salt. Og så lige lidt peber. Den her er klar til at komme i ovnen. Den skal have cirka 4-5 minutter ved de her grader. Din ovn kan selvfølgelig godt svinge lidt, så det kan være, at det er et par minutter mere, måske et minut mindre. Det er bare om at holde øje til de lækre, gyldne, store, lækre luftbobler. Når den er færdig i ovnen, så er den klar til at blive serveret med min lækre pizza dressing, som jeg har vist her på kanalen, hvordan den laver. Og der linker jeg til nede i beskrivelsesboksen, hvis I gerne vil tjekke pizza dressing ud. Den er så også virkelig lækker. Men nu er jeg kommet den her i ovnen. Et tip, hvis man ikke lige kan få pizzaspatlen helt ind under pizzaen, når den er færdig, så kan man lige bruge en tang til at rykke den forsigtigt ud på pizzaspatlen. Normalt så vil jeg nu begynde at lave den næste pizza, så den er klar til at komme i ovnen, når den anden kommer ud. Og så simpelthen bare lave sådan en samlebånd. Men nu vender jeg lige til, når den bliver færdig, så jeg kan vise jer, hvordan den bliver. Og når jeg har gjort det, så vil jeg selvfølgelig lave alle mine andre pizzaer. Så er den her færdig. Og så ser bare mega lækker ud. Jeg vil lade den her køle i 5-10 minutter, inden jeg dykker i den og serverer den med min pizza dressing. Imens så vil jeg lige klare en pizza mere, så man kan hygge sig i ovnen.
Og altså, hvis du ønsker lidt mere farve på din bacon, så kan du stege den 1-2 minutter på panden, inden du kommer den på pizzaen. Men pas på, at ikke give den for meget på panden, for lige så kan den altså få nok farve ind i ovnen. Så er det bare at få lidt pizzadressing på, efter den er kølet. Yes. Og sidst men ikke mindst, så skal den lige skæres ud. Bare fået så mange skønne og lækre luftbobler, altså tjek lige den her ud. Ej, jeg glæder mig til at dykke i. Mm. Der er altså bare intet som den her kombination af specielt pizza dressing, men den her vesterhavsost, bacon og champignon, det er seriøst godt. Lidt salt og peber på, men pas på med salten lige pludselig, kan det altså godt blive for meget på grund af bacon. Men prøv den her pizzade. Jeg skriver alle ingredienser nede i beskrivelsesboksen som altid, og link til opskriften på bloggen, så I hellere vil læse den der. Jeg skriver samtidig også, hvad for andre ost, I kan bruge i stedet for vesterhavsost, men vesterhavsost, det smager så meget godt. Prøv den, og tjek samtidig også kniven herud. Jeg linker til den nede i beskrivelsesboksen også. Håber vi ses igen snart.